med her i stalden er at lave en lettere forædlet Oldenborg, hvor det er ridningen, der er i højsædet, men stadigvæk kan have det gode temperament. For os er det en fornuftig ridehest. Der er 100% Oldenborg, som er typisk brugt som kørehest. Og så er der i forædlet, hvor man prøver noget fuldblod i, for egentlig at gøre den mere rolige Oldenborg-hest lidt mere smart, og egentlig gøre den lidt mere let, men stadigvæk have det gode temperament. Det er så Lionel, vi har med at gøre her. Det er en, vi har lavet her på gården, og som var til 4-årsjubilæet, og som den vandt, som vi selvfølgelig er meget glade for. Det var ligesom en af målene ved at avle.